Hej hej, det er Charlotte. I dag der skal det handle om at lave dekoration på strik. Jeg vender kameraet. Hej. Sådan der. Jeg ser lige, hvor mange der kommer på. Og så får vi at se inden så længe, så går jeg i gang med at lave det her dekoration på strik. Jeg skulle lige have min mikrofon på. Det er jo det nye, det er at arbejde med mikrofon. Og nu prøver jeg at føre den lidt længere ned og se, om den stadigvæk giver en okay, fin lyd. Er lyden okay? Kan I høre, hvad jeg siger? Yes, det kan jeg se, I kan. Hej, hej, Karin. Det lykkes dig altid at komme på. Hvor er det fantastisk. Ja, jeg hedder Charlotte K., og jeg er strikdesigner. Jeg skriver strikkebøger og strikkeopskrifter, og så underviser jeg rigtig meget i strik. Og det her med dekoration på strik, det er noget, jeg har brændt for siden længe før, at jeg blev uddannet håndarbejdslærer. Så det er godt, Karin. Bare du ikke må gemme dig i et kosteskab eller et eller andet, mens du kigger med. Så hvor mange er på job lige nu? Hvor mange holder lige en lille pause? Så jeg går hurtigt i gang, for jeg ved, at mange af jer er på job, så jeg vil bare gå i gang. Jeg vil lige vende kameraet en gang, og så vil jeg vise jer det seneste, jeg har lavet. Og hånden holder pause, så er det her faktisk meget godt. Jeg har lavet den her sweater her til Claus Holm her til jul, i forbindelse med noget velgørenhed til julemærkehjemmet. Hej, hej! So, you are with me from England today. This is a sweater I made. So, vi fortsætter på dansk. This is in Danish, all my English friends. I dag, der skal det så, jo tak, handle om den her type dekoration på strik. Det er ingen hemmelighed, at jeg lige har været i, Rom, og jeg har boet på den gade, hvor der var absolut flest store, kæmpe modehuse, og det jeg så igen og igen, det var tekstiltryk på strik og en masse bling, og det er alt det her, ikke? En masse dekoration. Og så tænkte jeg, da jeg kom hjem, så tænkte jeg, hvordan kan jeg omsætte det til strik? Jeg vælger at gøre det, når jeg bliver inspireret af tøj, jeg ser. Så tager jeg aldrig billeder. Jeg tager sådan et, hvad skal man sige, ind i mit hoved, så suger jeg det til mig, jeg rigtig godt kunne lide. Og noget af det, jeg godt kunne lide, det var inde ved De Chagol blandt andet, der kørte de med nogle cirkulære former. Det kunne jeg godt lide. Og de kørte med hulmønster. Det kunne jeg også godt lide. De kørte med sindssygt mange perler og paljetter på strik. Det kunne jeg også rigtig godt lide. Og det så bliver til, når jeg kommer hjem, det er, at jeg har strikket en masse strikkeprøver her med hulmønster. Og så har jeg fundet min tekstilpinde frem. De er fra Panduo Hobby. Og det der er med dem, det er, at de skal ikke fixeres. Det skal bare have lov til at ligge. Der skal selvfølgelig gå en rum tid, inden du vasker det her. Men de skal ikke fixeres med varme. Derfor er jeg rigtig glad for dem på strik. Så jeg vender kameraet. Eller jeg vender det ikke, jeg sætter det i. Og nu kan jeg ikke svare på spørgsmål, for nu sætter jeg det i min Anne Kingston, if you're with me, you need one of these. Så det er min smarte kameraholder. Den er helt gratis, jeg har selv lavet den. Den er meget, meget fin. Nu lægger jeg lige den her væk, fordi den skal vi se på efterfølgende. Det jeg vil vise jer nu, det er hvordan at jeg sætter op. Forestil jer, at det er selvfølgelig altid godt at prøve en ny teknik af på en strikkeprøve, men jeg vil faktisk lave det her på en sweater. Så jeg har lige sendt garn afsted til min søde strikdame Ingeborg, der skal i gang med sådan en sweater. Og her der har jeg lige forskudt hulmønstret lidt mere. Og det jeg gerne vil have, det er, jeg vil gerne have sådan en halv cirkulær form. Så den sætter jeg ind her. Og når jeg har gjort det, så sætter jeg fast med nåle. Jeg har et gammelt viskestykke under. Og nedenunder det, der har jeg sådan en skumdæmmer. Sådan. Så. Sådan der. Så er det noget med lige at få det trukket, så det ligger nogenlunde pænt. Så. Det her, der kan I se nu.
Jeg tager lige kameraet op. Jeg har ikke helt styr på, hvor pokker det er, jeg lige har gjort af min knappe nu. Jeg havde dem med på en messe, og siden der har de ligesom været lost in space. Så. Jeg starter med den lyseste farve, og det er den gule. Og nu viser jeg, hvordan jeg har lavet mønstret over på den anden. Og nu skal jeg se, at den ene af de gule her virker ikke så godt. Er det mod den her? Ja. Man skal lukke dem. Man skal lukke dem, til de siger sådan der, ellers så tør de ud. Så starter jeg her. Og det jeg gør, det er simpelthen bare at tegne sådan nogle prikker. Jeg vil jo gerne have den der cirkulære form, så det er vigtigt, at jeg kommer herop til kanten. Det her, det er super, super nemt. Jeg holder på det hernede. Jeg tror, man kan bestille den på nettet, hvis I lige skal se en gang. Så ser kassen sådan her ud, til når jeg skal i gang med at bestille på nettet. Fabric Ink Brush Tip. Så, yes, yes. Og man kan tegne på sko og alt muligt. De har ikke lige vist drik, så det kan godt være, at de skal skriv til Panduo Hobby, at jeg har en ting mere, man kan gøre det på. Sådan her. Jeg kører alle mulige retninger, og jeg kører sådan, så jeg får nogle ligesom splash. Sådan der. Så går jeg lige ind i mit hulmønster også. Dem kan jeg også godt. De kan godt få lidt farve her. Og læg mærke til, at jeg holder hele tiden lidt på det, fordi mit strik. Jeg kunne have sat rigtig mange flere nåle i, så det kunne være, jeg ikke skulle holde på det. Mit strik, det bevæger sig. Nu har jeg brugt den lyseste. Så tager jeg en af de andre her. Og så farver jeg i nærheden af. Så med de gule her, den lyseste, der har jeg været inde og planlægge, hvor skal der ligesom ske noget. Og nu går jeg ind med de andre farver og farver i nærheden af. Og det her dekoration på strik, der er som sagt super, super vild med. Hov. Sådan der. Jeg skulle lige. Jeg vil bagefter, så vil jeg vise jer et sted på min hjemmeside, hvor jeg under hvilket tag, jeg gemmer alt det her, der har noget med dekoration på strik. Og så skal I se noget af det første, jeg har lavet i forhold til at undervise i dekoration på strik. Jeg har en workshop, der hedder Dekoration på strik. Den er 6 timer lang. Eller skal foregå over 2 dage af 3 timer. Eller 1 dag af 6 timer. Det bestemmer man jo selv. Men den er lang, fordi det tager jo altså en rum tid, det her. Det her, det er ikke for dig, der gerne vil være færdig i går. Det her, det er for dig, der synes, det der med at sidde og nus med tingene. Det er bare noget af det bedste ved strik. Det var den. Jeg tager en farve mere. Og så fjerner jeg det her, så viser jeg, hvordan jeg syr perlerne i. Fordi på den her måde her, der fortsætter jeg jo bare. Og det er jo ikke fordi hele det her stykke her, det bliver farvet fuldstændigt. Det kunne I se på det andet. Men jeg farver ligesom i nogle faste klæser her. Det synes jeg bliver pænest. Man skal jo gøre, som man vil. Sådan der. I kan godt se, at det begynder at ligne noget, ikke? Ikke at det skal ligne noget, men det begynder at tage form og blive pænt. Så skal jeg huske at komme herop i kanten også. Den smitter en lille smule af, den her tus her. Som, hvis man lægger hænderne ned på det, så får man farvede hænder. Sådan der. Nu viser jeg ikke mere med tusserne. Dem lægger jeg lige væk, fordi nu viser jeg lidt om, hvordan det andet foregår. Så 2 sekunder. Sådan der. Sådan her kom det jo til at se ud. Det første stykke, jeg lavede, I kan se, det har den her runde form, som jeg var meget fascineret af, og som jeg vil holde fast i. Og det her, det tiltaler mig, fordi
dansk sådan strik design, der siger man altid sådan less is more, og det er det delikate og sådan noget. Sådan er det overhovedet ikke, og det chocolate, det er jo spansk. Sådan er det slet ikke i forbindelse med, hvad de laver, og slet heller ikke i forbindelse med, hvad jeg laver. Jeg elsker simpelthen maksimalisme. Jeg elsker, at der bare er fuld knald på, og more is better. Så når man går ind og arbejder på den her måde her, så gælder det altså om at gå amok. Jeg har syet gennem den her perle, og nu skal jeg ud og sy et nyt sted. Så syer jeg bare lige et par masker væk. Og jeg har valgt at sy med gul tråd, det er helt bevidst. Det er en del af looket, der jeg gerne vil have, at tråden er at se. Og så har jeg fundet en sytråd, der matcher en af perlerne. Og det er så den gule perle, den matcher. Sådan der. Så syr jeg gennem min perle tre gange. Nu skal jeg prøve at tage det lidt højere op. Jeg syr gennem hver ting, jeg syr på, minimum tre gange. Det har jeg lært af min seminarielærer, Marianne Schandorf. Det skal man. Det er reglen. Og man skal heller ikke sy med for lang tråd, fordi knækker tråden på et eller andet tidspunkt, og det gør den. Det ved man. I har alle sammen prøvet det, så ryger der 10.000 perler af. Det er bedre, der bare ryger en 10 perler af, end der ryger 20 perler af. Ikke? Jeg viser også lige en paljet. Måske skal jeg finde en paljet, der har lidt farve. Yes, vi tager den røde her. Sådan der. Jeg kommer op her. Så viser jeg, hvordan jeg syr en paljet i. Jeg syr ind i paljetten. Sådan der. Og så syr jeg igennem. Det var én gang. Så vender jeg lige lidt. To gange. Og tre gange. Og den skulle så ikke have været oppe, den skulle bare have været her et eller andet sted. Så syr jeg hernede, så vil jeg gerne have en perle hernede. Sådan der. I kan se, at jeg har sådan et Y i alle mine paljetter. Og jeg tager bare sådan helt tilfældigt, hvad er det nu for en perle, der ligesom viser sig. Mine perler, dem har jeg købt. Nogle af dem ved CC Hobby. Og nogle af dem har jeg købt i sådan en fantastisk perlebutik, der ligger inde i København, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Hvis der er nogen, der kan huske, hvad den fantastiske perlebutik, der hvor man går ind, der er perler overalt, og man kan nærmest ikke gå rundt derinde. Hvad er det nu, den hedder? Ja. Jeg har haft dem i mange år. Så syr jeg lidt længere væk. Og henter en ny perle hernede i. Nu tager den. Og se her. Jeg kom op der. Det er rigtig fint lige at sy lidt igennem. Ikke sådan under eller over, men ind igennem garnet. Jeg strikkede i yndlingsgarn fra Rasmilla. Om jeg kan svare på det, I skriver. Gem det lige, for jeg kan først svare på det, når jeg ikke viser det, for jeg kan ikke se skærmen. Jeg kunne se sådan en lille smule af skærmen. For jeg jo har det i min meget, meget fine opsats, sådan så jeg kan have begge hænder fri. Jeg viser en perle mere. Og så vender jeg kameraet. Sådan der. Og så kan jeg vise ting igen, hvis I gerne vil have det. Så skal I bare sige det om lidt, så gør det en gang til. Det kan jeg sagtens. Sådan der. En. To. Tre. Det var vist tre nu, ikke? Sådan der. Så lad os sige, at den kommer op. Jeg lægger lige det her ned her, sådan så I lige kan få et lille kig på det. Og tænk så, altså det der med, at man sådan dekorerer sådan nogle stykker af trøjen, og så resten af trøjen, den har jo bare det her meget, og det er meget luftigt strikket også, det jeg så, det var sådan super blæst op. Sådan lidt for store pinde til garnet. Sådan der. Når man går ind på min hjemmeside, lige om lidt, så kan jeg svare på spørgsmålene, så gem dem. Så er der den her over i siden, der hedder, hvad leder du efter? Så et eller andet sted, så står der dekoration på strik. Den har ikke så mange endnu. Der, jeg har faktisk highlightet den her, den er sort, fordi den jeg lige har trykket på. Og så kan man se, der er for eksempel min garam masala trøje fra krydret strik. Den er der masser
af dekoration på. Det er Maria fra Marias Garn op i Sverige. Se. Hvis man er i tvivl, så er jeg jo giga de Chagall-fan. Elsker, elsker, elsker det tøj. Nå. Der er masser med den, det er klart, fordi den har jeg lavet rigtig meget med. Men så var jeg jo i Silkeborg til Grib Garnet, og det er tilbage i 2012. Og der havde jeg dekoration på strik. Og der er en af de trøjer, der blev lavet, det var den her, den er helt vild med. Det var der en kursist, der lavede. En anden kursist arbejdede med sådan noget med et alfabet og et X. Det var også mega fedt. Og hvis man skal brodere rigtig meget, så er det rigtig fint lige at have sådan noget papir på, som man kan købe i forskellige broderiforretninger. Sådan der. Det var ikke, fordi jeg vender kameraet. Er jeg klar til spørgsmål? Der var nogle spørgsmål undervejs. Jeg vil bare lige vise jer, at jeg, den her vejledning kommer til at ligge inde på min blog under dekoration på strik. Og min blog, det er www.bykaae.dk. Der var spørgsmål før. Karin, du spurgte, om jeg ville vise tusserne igen. Det er noget, jeg har set. Sådan der. Og jeg holder æsken op nu, så det nemmeste at gøre, det er at tage et screendump til, når man skal finde den på, tage et skærmbillede, så har I den. Og de er ikke fra IKEA, dem her, nej. De er fra, hvad hedder det, fra Panduro, og de er tekstiltusser. IKEA, betyder det, at jeg skal komme til IKEA i Odense måske? Her bagpå, jeg læser lige. Tekstilpind med blød spids til lyse stoffer. For eksempel bomulds- og bomuldsblandinger eller polyester. Og jeg har jo brugt Rasmillas yndlingsgarn, der er uld bomuld. Vask stoffet før maling. Bla bla bla. Fixering er ikke nødvendigt, det skal bare tørre. Og når man vasker, så skal det vaskes med vrangen ude. Jeg kan huske, dengang da jeg lavede sindssygt meget tekstiltryk tilbage i 2005, det var noget med at lade det ligge og tørre rimelig længe. Hvis man gjorde det uden at stryge det, I ved godt, man fixerer som regel tekstilmaling ved at stryge det, så gik det faktisk heller ikke af, så jeg ville vente med at vaske det, jeg laver tekstiltryk på. Der var nogle andre spørgsmål før. Mens jeg lige venter, så skal I se, at jeg har købt den fedeste trøje. Her. Hæld bare min kaffe op. Og hvad er det så, der står? Giv mig mit strikketøj og træk dig langsomt tilbage. Den købte jeg, da jeg var op og undervise ved butikken ved Højen og i Asnes. Jeg samler lidt på sådan nogle trøjer. Jeg har tre super fede striktrøjer. Så den ene, det er Foråret fra Ravelry. Den ved jeg ikke, om I kender. Der var sådan en udsendelse herinde på Periscope for Ravelry, hvor det var, at de har lavet en stavefejl i et af forerne, så den var på tilbud. Så straks, mens jeg sad og så det der Periscope, så måtte jeg jo ind og købe dem, for tænk, hvis de blev udsolgt. Og det var godt, jeg gjorde det, for de blev udsolgt vildt, vildt hurtigt. Så. Og en anden, jeg har, den har Signe lavet, dansk strikdesigner, under bloggen Sinest. Hun er også inde på Instagram. Hun har lavet sådan en, hvor der bare står ej, og så er der stort garnnøgle. Altså jern, og så CPH nedenunder, som i København. Så den elsker jeg. Den har jeg faktisk to af, en hvid og en sort. Så, yes. Var der nogen spørgsmål til det her dekoration på strik? Og hvis man tænker, at jeg ser lidt træt ud, så er det helt, helt, helt korrekt. Jeg har sovet rigtig dårligt i nat. Så, men arbejdes det skatter, og strikkes det skatter, og det her, det havde jeg planlagt, at jeg skulle vise i dag, fordi jeg vil lave et blogindlæg, der kommer i næste uge om inspiration fra Rom. Så, yes. Der er vist nok modeuge nu her, synes jeg, jeg kan se, når jeg følger De Chagall inde på Instagram. Selvfølgelig gør jeg det. Tusind tak. Og hvad hedder det? Der viser de alle mulige sådan små clips og sådan noget der. Det er helt fantastisk. Og det, jeg er blevet inspireret af ved dem, det er jo deres brug af tekstiltryk på strik. Deres brug af perler og paljetter på strik. Og det der med at blæse garnet lidt op, strik på nogle lidt større pinde, end garnet i virkeligheden anbefaler.
og at der er hulmønster under det her tekstiltryk. Og så har jeg så gjort det til mit eget, men ingen tvivl om, at havde jeg ikke set De Chagall nede i Rom i deres store De Chagall butik, hvis jeg ikke havde set et par bluser, hvor der bare lå med giga, altså virkelig total festfarve fyrværkeri af dekoration på, så tak. Så havde jeg aldrig nogensinde fundet på, eller jo, det havde jeg måske, for jeg har jo lavet noget før med dekoration på strik, men ikke på den her måde. Jeg havde ikke fundet på at gøre det så vildt, som jeg gør det nu her, hvor jeg går amok. Så, yes. Der kommer en vejledning på det her, og så arbejder jeg på et design, hvor jeg bruger de her teknikker. Så enten så giver man den bare gas og går amok på sit eget strikketøj nu, eller også så venter man til sommer, hvor der udkommer et lille fint sommerdesign med en masse af det her tekstil tusværk på og en masse perler og paljetter. Jeg anbefaler, at man stjæler for børnene. Børn, piger særligt, jeg vender lige igen. Jeg har tit sådan nogle gode blandinger her. Og det er jo også det, jeg har rigtig gode blandinger. Og jeg har ikke stjålet dem for nogen børn, jeg har så købt dem. Men jeg kan godt finde på, når nogle af mine veninders unger, de siger, nu vil jeg smide ud, og jeg gider ikke at have de her, vil du have dem, Charlotte, eller mine jæser? Så siger jeg altid, ja tak. Fordi prøv lige at se, det kunne bare... Der er jo noget for en slags, og noget for en anden slags, og jeg tror også, der ligger sådan nogen her. Det er nogen, en gammel kollega har pillet af en trøje, fordi hun vidste, jeg godt ville have dem. Så er der sådan nogen som de her. Dem har jeg købt på en tur til Istanbul, hvor jeg fik sådan en hel pose med 1000 i, for måske 5 euro eller sådan noget der. Jeg tør ikke at sige, hvad de koster herhjemme. Så når I er ude at rejse, hvis man er i Istanbul, så er det Bart Mahmud-stræde. Det er der, man skal hen, når man skal købe perler og paljetter, jeg siger, og bånd. Så er der de her, de er fra CC Hobby. Dem elsker jeg. De har sådan nogle helt fantastiske farver. Så er der nogen hernede, der har nogle andre farver. Det tror jeg faktisk, dem her, det er nogle af min mors gamle. Så det er sådan lidt en blanding. Det her, det er 100% nogle af min mors gamle. Hun lavede sådan noget perlesyning. Hun lavede også noget grønlænderhaløj. Så jeg har boet på Grønland som barn, så vi er lidt videre en gammel grønlænder hjemme også. Så ja, jeg slutter af herover. Og så slutter jeg for i dag. Kan I have en rigtig, rigtig god weekend. Vi ses i næste uge, og der kommer et blogindlæg. Jeg glæder mig til, jeg skal nok dele, og jeg gemmer den her video på YouTube. Ha' det rigtig godt. Hej hej.